Hvis Danmark vælger at købe Boeings F-18 Super Hornet som erstatning for F-16 kampfly, ja, så kommer flyvevåbnet til at arbejde tæt sammen med US Navy. Halvdelen af de 300 Super Hornets, som Boeing har leveret til det amerikanske forsvar, de flyver fra den amerikanske flådes store Oceana Naval Air Station i Virginia Beach, Virginia. Der er 18 Hornet-eskadriller her på Oceana med 12 fly i hver. Og for at få et indblik i, hvordan flyet opererer, og ikke mindst, hvordan det skal vedligeholdes, ja, så har det danske projektkontor for kampfly besøgt sin mulige fremtidige samarbejdspartner. Det har været en god oplevelse at se, hvordan amerikanerne gør det, fordi de flyver noget mere intensivt, end vi gør derhjemme, og det kan måske give nogle overvejelser til, om vi skal kigge på vores måde at gøre tingene på. Tænker vi for traditionelt, når vi ser på den måde, vi flyver med F-16 i dag, og kan vi optimere brugen, så det bliver optimeret til opgaven. Det vil nok være en vej, vi skal kigge lidt på. Super Hornet findes i både en ensædet og en tosædet version. Når de ikke træner operationer her fra Oceana, ja, så befinder flyene sig ombord på amerikanske hangarskibe, klar til indsats overalt i verden. Og netop fordi flyene skal kunne operere fra hangarskibe, ja, så har US Navy og Boeing tilstræbt en simpel logistik, når det gælder vedligeholdelse. Det vil jo egentlig sige, at man foretager ikke reparationen på flyet, men man piller den klods ud, der ikke virker, og så får man den repareret, men man har samtidig en ny klods parat ved siden af og sætter på flyet igen, og så kan flyet komme ud og flyve igen, fordi det drejer sig om, det er at få flyene ud og flyve. Super Hornet er bevæbnet med avancerede våben, og kombineret med moderne sensorer, så kan flyet give afgørende støtte til styrker på landjorden. Et område, som særligt interesserer en hærmand som Jens Blomqvist fra det danske projektkontor. Og derudover så er den en radar, som er topmoderne, som er i stand til ikke alene at se ud i luftrummet, men også at kigge ned på jorden og skabe et overblik over, hvad der foregår på jorden. Og det er helt sikkert noget, som jordstyrker vil kunne få glæde af i fremtiden. Næste skridt for danskerne bliver at afprøve flyets operative evner i både simulator og ved egentlige flyvninger. Og derudover besøge et hangarskib for at vurdere, hvordan vedligeholdelse og operation fungerer, når flyene er på mission væk fra hjemmebasen.